Hej Louise, jeg har lavet en synopsis for de her 3 bilag, og under emnet Det gode liv selvfølgelig. Og så har jeg først lavet en psykologisk problemstilling, der lyder, hvorfor bliver en stigende andel unge diagnosticeret med psykiske lidelser, hvordan påvirker det deres liv og fremtid, og hvordan kan vi bedst løse problemstillingen. Og for at besvare den overordnede problemformulering, der har jeg lavet 3 underspørgsmål til de 3 forskellige bilag. Dem tænker jeg ikke, jeg behøver at gennemgå. Men til bilag 1, der hedder, jeg lå og tænkte på studiet flere timer, når jeg skulle sove, der har jeg valgt at fokusere meget på den her case med Emil. Og han siger det her med, at han godt ved, at der er nogle strukturelle rammer, der påvirker ham, og at han føler, at han skal skynde sig igennem studiet så hurtigt som muligt. Og at fordi han er så ambitiøs og perfektionistisk, så bliver han ekstremt presset, og at han godt ved, at det er kendetegnende for hans generation. Så vi kan se det her med højaccelerationssamfundet og præstations- og konkurrencesamfundet, det her med, at det skal gå ekstremt hurtigt, og du har ikke særlig meget tid, som Hartmut Rosa siger. Så er der også det her med, at han har en flodbølge af muligheder, og derfor er han ansvarlig for hans eget livsprojekt, som Anthony Giddens siger, og derfor bliver han også ekstremt selvkritisk. Og så er der det her perspektiv med hans refleksive selv. Han reflekterer meget over hans handlinger og mønstre og de sociale forhold, der påvirker ham. Og han ved godt, at der er nogle strukturelle rammer, som fremdriftsreform, karakterfokus og egne krav, der bidrager til hans stress og depression. Men han ved også bare godt, at der er ikke så meget at gøre andet end at trække mig. Og derfor så siger han også det her med, at det er ekstremt vigtigt med tidlig intervention og sygemelding. Så hans råd er, at hvis andre oplever det her, så skal de simpelthen trække stikket og tage det alvorligt fra starten. Og gå på orlov, hvis det er nødvendigt, fordi selvom det er vigtigt at få en god uddannelse og få drømmejobbet osv., så skal man altså prioritere sit mentale helbred. Og så snakker han om, hvordan stress og depression har påvirket ham, og de forskellige symptomer, han har haft, og søvnløshed er ligesom meget gennemgående for ham, at han har svært ved at sove i de perioder, hvor han har været meget presset. Så det er jo en fysisk fornemmelse, det her med, at han bliver træt, og han får hjertebanken. Så er der også en masse tanker. Det her med hans negative kastværktøjer, som også har gjort, at han har svært ved at sove, fordi han bekymrer sig så meget, når han skal sove om fremtiden, og han overtænker. Og så er der det her med, at han har været i behandling, både medicineret, og han har også været i terapi. Og det er jo positivt, fordi at sovepillerne har gjort, at han har kunnet sove i de perioder, hvor det har været værst. Til gengæld har han helt sikkert også synes, at terapi har hjulpet ham ekstremt meget efterfølgende, når han har fået det bedre. Så en sammenblanding af de to kan være ekstremt effektiv. Og vi kan også se, at 20% af de studerende på KU har søgt hjælp, og det er jo problematisk, i og med, at der er så mange, der har det skidt. Og det er selvfølgelig et gennemgående problem, der skal løses. Og i bilag 2, der hedder 3 gange så mange unge får diagnosen depression, der kan vi se, at der har været en tredobling af depressionsdiagnoser hos unge fra 2000 til 2013, hvilket kan skyldes krav, fordi de oplever, at de bliver stressede, og det kan jo så resultere i depression, siger Lars Vedel Kessing. Og så kan man også se, at der er flere piger end drenge, der har været ramt, 2,4% så mange, men at der har været en stigning på tværs af begge køn. Og der kan være 2 årsager til det her med, at der har været en stigning. Det kan både være diagnosekulturen, det her med, at der er øget fokus på diagnostisering, så derfor så er der mere åbenhed og mindre stigmatisering, hvilket gør, at flere bliver opmærksomme og søger hjælp, fordi vi snakker mere om problemet. Så kan det også have noget at gøre med de 2 perspektiver, det her med patologiseringsforklaringen og epidemiforklaringen, fordi at der er kommet en sygeliggørelse af almindelige følelser gennem sprog og diagnoser. For eksempel, hvis du lige har mistet en forælder, så er der jo en organisk forklaring til, at du ligger og er i gang med en, en soveproces, men alligevel så kan du blive diagnosticeret med depression, fordi at symptomerne ligner hinanden. Så er der også det her med epidemiforklaringen, det her med, at mere psykisk sygdom end tidligere er grundet samfundsproblemerne og samfundsændringerne. Så det her med individualisering, højhastigheds- og præstationssamfundet er ligesom det, man bebrejder. Og igen kan vi også se, det er jo meget de samme forklaringer, som der var før, det her med Hartmut Rosa, og de konsekvenser, der er af accelerationssamfundet, og at tidlig diagnostisering og behandling er ekstremt vigtigt, og er afgørende for at blive hurtigt rask, så man ikke får langsigtede konsekvenser af depressionen, som kan påvirke uddannelse og sociale relationer osv., hvilket jo påvirker det gode liv negativt. Så kan vi se i bilag 3, depression, en psykolog er lige så effektiv som medicin, at kognitiv terapi i et nyt studie har vist sig at være ekstremt effektiv, og faktisk også lige så effektiv som antidepressiv medicin. Nu skal jeg lige
ned på jorden igen. Der var lige nogen, der gik ud og ind af lokalet og sådan noget. Men kombination af medicin og terapi kan være ekstremt effektivt, og at der også er et øget behov for psykoterapi i Danmark, men at der er en økonomisk barriere i forhold til adgangen til terapi, fordi det er dyrt. Og som Martin Seligman han også siger, det her med det gode liv, så kan vi se det her med, at psykoterapi er teknikker, der ligesom gør, at det bliver nemmere at håndtere tankemønstre, hvilket kan bidrage til øget livstilfredshed og følelsen af et meningsfuldt liv og lykkeligt liv, hvilket er vigtigt. Men for nogen kan det være nødvendigt også at behandle medicin, fordi at de måske har en sygdom som skizofreni, hvor det er nødvendigt. Så derfor så skal man skræddersy behandling til individet. Og så kan vi også se, at mange af dem med depression, som vi ser i psykiatrien, har det så dårligt, at psykoterapi alene ikke hjælper. Så terapi kan være godt til at ligesom forstå og ændre de grundlæggende årsager til problemet. Der er ikke nogen bivirkninger, og det kan være med til at fremme personlig vækst og ens kommunikationsevner og forstå ens relationer bedre, men det er dyrt. Og nogen skal have medicinering. Så altså medicinering, der er hurtig lindring. Medicin kan give, for nogen lindring af symptomer på skizofreni eller bipolar lidelse, som er nødvendigt. Og så kan vi se det her med praktisk anvendelse, at for nogle er det bare lettere til medicin, fordi at de ikke har så meget overskud og er begrænset tid eller ressourcer. Men der er bivirkninger, og man løser ofte ikke roden af problemet, for eksempel ved angst, depression eller søvnmangel. Så derfor så kan det være godt at blande dem sammen. Konklusionen er derfor, at stress og depression er meget udbredt og stadigvæk er stigende, og at refleksivitet og selvkritik er udbredt blandt unge, hvilket fører til øget pres, fordi at de hele tiden tænker over deres livsprojekt og alt det, de skal nå, og de føler, at de har så meget ansvar, og de ved godt, at der er alle de her strukturelle rammer, der gør det, men alligevel spurter de igennem, fordi de skal nå alt muligt, føler de. Og derfor er tidlig behandling afgørende, og der er behov for øget fokus på psykoterapi, fordi det er en meget effektiv behandlingsmetode til de her angst, depression og stress. Og medicin kan give hurtig lindring, og for nogen også være nødvendigt, så det er også vigtigt at bruge, og derfor så skal man skræddersy det, som sagt før. Men hvis vi kigger lidt på de forskellige metoder, så kan vi se i bilag 1, at artiklen bruger statistikker, og at de er fra Dansk Magisterforening Studerende, hvilket giver en bias. Og konklusionen den bygger også på selvrapporterede data, som kan være upræcise. Så er der både kvantitative og kvalitative undersøgelser, men de kvantitative undersøgelser, der bliver der ikke nævnt noget om, hvilke data det bygger på. Vi ved ikke, om det er de unge studerende på KU, hvor det har været stikprøver af dem, eller om de selv har meldt sig til, og derfor kan være biased, fordi at de selv føler stressen, og derfor har meldt sig til studiet. Undersøgelsen, studiet. Ja, så derfor er der lav reliabilitet. Og i forhold til den her case-studie med Emil, så, hvorfor har jeg skrevet? Ja, generelt ikke høj validitet, og på grund af det her case-studie med Emil, så kan vi gå i dybden, men det er ikke generaliserbart. Igen, det er en person, en elev, og det kan vi jo generalisere noget ud fra. Men vi kan komme ind i hans hoved og mærke, hvad det er, han er gået igennem. Hvilket kan være ekstremt effektivt også. Bilag 2, der kan vi se, at undersøgelsen er kvantitativ og fokuserer på numeriske data, som er de diagnostiserede unge, som er diagnostiseret i psykiatrien, og det er Rigshospitalets empiriske data fra patientjournaler, som er blevet brugt. Så det har høj grad af reliabilitet. Dog så er der ikke blevet undersøgt noget om årsagerne bag stigningen i depression, og det kan jo give anledning til spekulation om kausalitet. Så undersøgelsen har høj intern validitet, fordi at den er baseret på registrerede faktiske diagnoser. Der peges også på nogle mulige årsager, men fordi at de ikke er undersøgt i dybden, så er det kun hypoteser. Men det kan være nyttigt til at identificere en tendens. Bilag 3. Undersøgelserne, der refererer til i artiklen, de er metodisk stærke, fordi de bygger på RCT'er og metaanalyse.
Der er nogle metodiske begrænsninger, for eksempel så at det er ikke dobbeltblinding, men enkeltblindede studier, fordi at patienterne ved jo godt, hvad det er for en slags metode og behandling, der bliver brugt på dem. I forhold til intern validitet, så er den høj, fordi at studierne er randomiseret og kontrolleret, hvilket mindsker bias. Ekstern validitet, der kan resultaterne muligvis generaliseres, men der nævnes ikke noget om det her med, at meget syge patienter, der kan det være meget svært at sige noget, fordi at de kan ikke kun deltage i terapi alene. Men der er brugt Hamilton-skalaen, hvilket også styrker reliabiliteten, fordi at det er en meget anerkendt metode. Og så er der også stærk kausalitet i forhold til behandling mellem terapi versus medicin og effekt på depression, fordi at man har undersøgt det virkelig grundigt. Så for at lige opsamle, der er gået 10 minutter, det må du undskylde. Men samlet set er studierne gode, men der er metodiske udfordringer. Vi kan se, at problemstillingerne findes på tværs af hele samfundet, på grund af samfundsudviklingen og det strukturelle forventninger, der er. Så for at løse problemet er det værd at undersøge fordele og ulemper ved både medicinering og terapi, og fra politisk side og virkelig ligesom prioritere terapi, fordi at det hjælper på mange af de diagnoser, som vi ser høj stigning i, som for eksempel depression, angst og stress. Og at behandling kan være mest effektivt, hvis vi blander metoderne. Det tror jeg var det, jeg bliver nødt til at stoppe nu.